Hej jo alle sammen, og velkommen til Naruto Ultimate Ninja Storm 3. Oh yeah, det er godt nok længe siden, jeg har lavet Let's Play med det her. Og jeg har så tænkt mig at spille det videre igen med historien. Jeg håber, I vil synes godt om det. Selvom det har været rimelig lang tid siden. Så jeg vil starte videre med historien. Så lad os gå. Ja. Jeg kan ikke sådan rigtig huske, hvor vi kom fra egentlig. Jeg tror, det var... vi kæmpede Sasuke og sådan lidt, men... Ja. Okay. Jeg håber ikke rigtig, jeg har kommet til at... hvad nu det hedder? Skip noget. Så... Ja. Lad os komme i gang, og... Ja. Hey der, Ino. Hey, Ino. Jeg ved ikke, hvad der er sket med ham. Nå. Også fucking ligeglad. Okay. Nå. Jeg kan se på kortet der, vi skal... Der er sådan en pil derhen, så... Lad os gå derhen. Fuck, man. Det er fandme længe siden, jeg spillede det her. Smadrer det her. Så... Ja. Hvad er der at sige? Jo. Det er rimelig lang tid siden, at spillede det her, så... Ja, jeg håber stadigvæk, I vil se det. Og stadigvæk interesseret. Og det er PC-version, jeg spiller. Hvis I ikke vidste det. Er der... Guy Sensei? Er det ham? Åh, ja. Lad os gå videre. Okay, hey, var det den her vej, jeg skulle? Nej, jeg kan ikke huske det. Okay, sorry. Hvor skal jeg hen? Jeg kan slet ikke huske, hvor jeg skal hen. Så er der! Men der står der en pil, jeg skal gå derhen. What the fuck? Nå, måske er det Guy Sensei, jeg skal. Sensei. Forkert knap. Are? Mada Guy Sensei dake? Ah. Aoba mo Yamato mo mada kite nai zo. Kosoku de yo. Oops. Yeah. Sorry. Yeah. Trykker nogle gange. Kimi wa dou nanda? Of course, I'm ready. Mochirun. Junbi dekite ru ze. Good da. Dewa sassoku hajimeru to shio. Oh. De nani wo? ははははは出発前の手合わせに決まっているだろう。なんで？うん。愚問だな。いいか、考えてもみろ。俺たちが今から向かう場所はあの雲隠れ。部に優れ屈強な忍びが集まるあの地に向かう以上、いかなる事態に巻き込まれても対応できる力が必要だ。まさか。 Jeg spiller lidt med en Xbox-controller, og jeg skal lige vende mig lidt til det med at holde på sådan en. jeg har valgt til at miste at bruge en PlayStation 4 og en PlayStation 3 controller, så... これは本腰になきゃならねえってばよ。いいか、俺のことは雲隠れの忍びと思え、そして襲いかかる猛攻をかいくぐるのだ。 Ja, okay. Come on. Gå videre. Nu vil jeg altså gerne kæmpe og... Ja. Start battle, motherfucker. So let's go. Wow. Naruto. Og Guy Sensei. Oh shit, jeg kan virkelig mærke det her. Jeg kan stadig huske styringen, men det føles bare underligt fra sådan. Ja. Oh god, nej, det var ikke sådan. Okay. Lad mig lige få en... Lad mig lige være på dig. Sådan. Nej, hvordan? Nå, sådan der. Nå. Væk med dig. Kom, man.
Shit. Stop med at lave de der ting der hele tiden. Oh god. Die, bitch. Sådan der. Okay. Jeg tror, jeg er okay. Jeg er inde i systemet nu. Sådan der. Hvad var det nu, hvordan man laver sådan en... jeg vil lige sige en kamera, men en... en racing-kamera. Åh, oh, fuck. Det er ikke... Og sådan der. Shooting it. Nå ja, det er det. Ja, yeah, så so, den her kamp bliver måske lidt lubagtig, men ved det her, den altid ved. Nå. Fuck. Fuck, det må du ikke lave. Shit. Oh god, den dør. Holy fuck. Fucking. Ja. Yeah. Jeg skal lige varme sig op, ikke? Okay, jeg er klar. Nå, bitch. Okay. Ja, jeg fik op. Holy shit. Venet, kan jeg ikke lave om på lyden? Den er godt nok høj. Ej, det kan jeg nok ikke. Skal vi have noget chakra? Vent. Guy, han er alle. Han er så hurtig. Oh god, stop. Oh fuck. Oh shit. Får vi den her. Okay, jeg kan lave sådan en ultimate. Er det sådan, at jeg gør det? Jeg kan ikke huske det. Fuck. Come on. Nej, goddammit. Jeg vil lige slutte den af med sådan en. Åh ja, det er sådan, man parerer, ja. Oh god. Holy shit. Sådan der. Take that, bitch. Oh my goodness. Holy fuck. Oh my god. Stop så. Shit. Stop så med det ting der. Oh. Sådan der. Holy fuck. Ja. Ja, jeg troede ikke, det ville være så svært at spille det her. Nu var det bare så langt til siden, men alligevel troede jeg ikke, det ville være så svært. En C. Ja, okay, whatever. これが今のナルトの力か。成長したな。Oh yeah。なかなかの戦いだったってばよ。なあ、ガイ先生。うん。ああ、そうだな。素晴らしいバトルだった。いかに力自慢の雲隠れであっても、今の俺たち相手では勝ち目はないだろう。へへ。雲隠れの忍びがいくら襲いかかってこようが、返り討ちにしてやるってばよ。Men grunden til, hvorfor jeg egentlig stoppede med at lave Let's Play med det her, det var på grund af faktisk, at jeg havde nogle FPS-problemer, nogle framerate-problemer, og dem har jeg ikke sådan rigtig mere nu, grunden af, at jeg har fået en helt ny computer, som kan tage en... ja, kraftige spil nu. Så... Det er mega fedt, synes jeg. Det er rimelig dejligt, og jeg håber, det er okay, jeg skipper lidt, så sådan lidt, og... Come on. Det kommer okay,
en eller anden måde. Det vil jeg ikke skippe til. Ja, 今はマダラと名乗っているとか。ここがよくわかったな。スパイとして各国を渡り歩き、暁の一員であった僕の情報網をなめない方がいい。サソリのスパイの一員だったな。薬師カブ、お前は暁の裏切り者だ。Faktisk, ja. Jeg kender godt til historien, så jeg ved godt, hvad der kommer til at ske. Men alligevel, det er stadigvæk meget fedt at se. Edo Tensei. Så, 2 代目 Hokage とオロチマル様しか使えなかった禁術。しかし僕で3人目。そして今はその2人をも超えている。でも安心してください。僕はここへ戦いに来たわけではない。何が目的だ？君と手を組みたい。手を組みたいだと？俺がお前と手を組んで何の得がある？近々戦争を起こすそうだね。その戦力を提供しようってことさ。ここにいるイタチ、サソリ、デイダラ、カクズ、そしてナガト。どれも強者揃いだ。En anden ting, それに grund til også, hvorfor jeg stoppede med at lave Let's Play med Naruto. Det var også på grund af, at jeg var lidt bange. Jeg er lidt bange for, at det går og bliver copyright med musikker og stemmerne og sådan. Så jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at holde. Men det gør det vel nok. Nu uploader jeg lige den her, og så ser jeg, hvad der kommer til at ske. Og ja. Og jeg håber, I vil komme. Eller I vil, det jeg kan ikke snakke. Jeg håber, I vil nyde det her. Jeg har ikke nogen tilfælde, men jeg kommer til at møde dig. Så, I vil ikke afvise. Kisama, hvor har du fået det? Mange ting, men det er bare at være sikker. Det her er ikke nogen, der har talt med nogen. お前がここまでの器になるとは思ってもみなかった。今お前と揉めてもこちらの戦力が低下するだけ。この木を狙ってここへ来るとは用意周到なやつめ。ということはいいだろう。手を組んでやる。ただしサスケを渡すのは戦争の後だ。物分かりのいい方だ。さすがウチハマダラ、器が違う。生意気なやつだ。お前の持つ戦力を確認してから作戦を練り直す。ついてこい。以上の任務を暗部と連携を取り、速やかにこなせ。Nå, ja, okay. Så er vi så nået hertil, og... Jeg ved faktisk ikke, hvor langt vi er. Hvor mange episoder, der kommer sådan til... Vi er stadigvæk rimelig langt i... til spillet er slut. Jeg har klaret det før. Jeg har faktisk klaret spillet flere gange. Så er det... Så er det... そろそろナルトたちが雷の国に到着する頃だ。まあ、なんか、ちんがそんなに over で、ヤマト隊長に、なんか、迷惑かけてなければいいけど、それは、ikke på grund af historien、synes jeg ikke、fordi historien kender man allerede。これからの戦争は、ナルトを守る戦争だ。Det er mest for gameplay skyld。それをナルトに感づかれないよう、ヤマトたちには徹底管理してもらわなければな。But også det, jeg tænker sådan lidt, oh, come on, men ikke alle de lange film。ですね。なると、私も頑張る。だからあんたの方もしっかりね。Og grund til hvorfor jeg ikke uploadede flere Naruto Ultimate Ninja Storm Revolution tror jeg nok det hedder. Det var fordi jeg synes at jeg blev godt nok skuffet af det spil. Altså, jeg synes ikke det var godt. Plus, det var en virkelig dårlig
dårligt optimeret spil. FPS problemer og alt muligt shit. Det var bare til. ガイさんは体調が良くなるまで俺が見てるよ。ヤマトたちは先に行っててくれ。それが良さそうですね。Hvis jeg lyder lidt forkølet, så må jeg undskylde det. Ja. Gai 先生、さっさと気合で復活するってばよ。Jeg kan godt lide Gai. Han er meget sej. Også sjov. Ja. Okay, safe.こんなに弱々しいガイさんを見るのは初めて。OK、やはりルフトセーフさん。Let's go! ドドドドドドド。Yeah。ん？お前たちは？あ、私は木の葉から来たヤマト。こちらに宿場があると聞いてきたのですが。ああ、話は聞いている。よく来たな。宿場ならこの先、そう遠くない場所にある。ありがとうございます。そっちが例の。はい、名前は。渦巻ナルトだってばよ。よろしくな。ふん、元気のいい。B さんといいコンビになりそうじゃないか。Også på et tidspunkt jeg prøvede at høre Naruto på engelsk i det her spil her. なんだ？同じ人中力なの知らないのか？Og det synes jeg det var det sådan rigtig dårligt. 雲隠れの中でも有名な。B は俺様。Jeg synes bare stemmerne, stemmeskuespillerne var rimelig dårligt. Så. サインは今度だ。Oh yeah, Kirby, han er meget sej. B さん。Yo.Men jeg foretrækker mest japansk. Altså til Naruto. Jeg har lægget mærke til, at der er nogle anime, som faktisk er rigtig gode på engelsk. For eksempel som Dragon Ball. Jeg synes Dragon Ball på engelsk, det var rigtig godt, ja. Kumogakure no Killer B-san desu ka? Masaka Kumogakure no Naruto wa ne? Det var også rigtig godt. Gai-san mitai na are kei na hito. Men det kommer an på...雲隠れの英雄の中の英雄。八尾の比重すら完璧にコントロールした。お前と同じ人中力だ。な、比重をコントロール？このおっさんが？おっさんじゃない。キラー B さんだ。だったらさ、俺に修行つけてくれよ。修行だ？俺ってば九尾の人中力だ。けどまだ九尾をコントロールできてねえ。だからキュービのコントロールの仕方を教えてくれ。嫌なこった。今のお前には無理だぜ。絶対キュービに食われておしまい。絶命。なんでだよ。なのやってみなきゃわかんねえだろ。お前は滝で黙って瞑想。修行の相手は俺様。面倒。な、うん、待てこら。言っちゃいましたね。Fucking bitch. あの調子じゃ戻ってこないだろうな。くそ、なんで無理なんだよ。しかもわけわかんないこと言いやがって。いや、そうでもないぞ。B さんは一応ヒントを言ってくれてる。どういうことだよ。B さんは滝で瞑想しろと言っていた。この島には瞑想すると。己の闇と向き合うことのできる真実の滝という場所がある。真実の滝か。おそらくそれを指しているんだろう。行くんだろ。当然。さっさと瞑想して絶対に修行をつけてもらうってばよ。じゃあ僕も行こう。ここは未知の領域。
何が起こるかわからないからね。ふん、どうやら木の葉の人中力もじっとしているのが苦手のようだな。すみません、後から来る木の葉の者たちをお願いします。了解した、そちらも気をつけてな。 Fuck yeah。Okay. Go, go, go. Skal vi hen til den der? Go, go, go. Skal jeg samle det her? Okay. Det er bare sådan en ekstra ting. Ikke fordi de betyder så meget, tror jeg. Det er nok sådan ekstra til kampe eller noget. Man kan bruge de ting. Og forkert vej. Med mindre jeg skal købe en eller noget liv eller noget andet, jeg vil lige kigge. Jeg gider ikke rigtig tage de der ekstra quester, eller yeah, whatever. Questers. Ja. Yeah. Oh fuck, man. Jeg har fandme meget, der er... Holy shit. Okay, jeg er rimelig meget... Jeg tror, jeg køber sådan nogle... Ja, yeah, okay. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Og sådan en her, så let's go. Yeah. Nej, jeg gider sgu ikke komme igen. Åh ja. Fik lige tjent 10 mere. Åh, oh, høj vind. Jeg kan ikke gå den vej. Jeg kan herop. Oh yeah. Rimelig flot spil. Stadig. Meget flot. Jeg glæder mig til, jeg skal helt klart have Naruto Ultimate Ninja Storm 4. Lidt langt navn, men ja, det glæder jeg mig til, når det kommer. Det er også en til grunden til, hvorfor jeg har tænkt mig, at jeg vil gå i gang med det her Let's Play igen. Så jeg lige forklarede træerne. Takida. Koko ga shinjitsu no takide.間違いないだろうね。ここで瞑想すれば自分の闇とかなんとかっていうやつと向き合えんだろ。だね。本当かどうかはわからないが。おい、ナルト。大丈夫。ヤマト隊長はそこから見ててくれ。お前の真実は闇の中に。Jo. Og så møder han. Ja, jeg tænkte nok, ja. Hvem er det? Oh my. Kender historien af for godt. Jeg har ikke været sådan. Jeg er dig. Du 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 er dig.ふざけたこと言ってんじゃねえぞ。俺は俺だ。憎しみなんかが俺のわけがねえだろ。いくら否定しようと事実は変わらねえ。お前は俺だ。ただし九尾にあたらと気に入られてる点はお前と違うんだ。こいつ、じゃあてめえがいたから今まで九尾が。そういうことだ。俺はお前自身だ。俺を追い出せはしねえぜ。Der er noget med mig. Jeg kan godt lide onden, faktisk. 偽物はてめえの子だろ。Jeg synes, Obito han er også en rigtig fed figur. Han er helt klart min yndlings. そんなことできやしねえけどな。上等だ。Oh yeah. Okay, jeg må hellere lige give mig noget liv her. Kan jeg ikke give mig selv noget liv? Jeg mener nok, man godt kunne. Fuck. Jeg må jo... Vent, jeg skal kigge her. Nej, vent. Så lige... Så der. Så har jeg lige to af dem. Nej, stop. Xbox controller. Det er bare mig, der er en lille noob til det. Jeg er ikke valgt til at bruge sådan en. Nej,
Nej, sådan der. Okay. Yes. Så er jeg klar. Tror jeg. Tror jeg nok. Naruto vs. Dark Naruto. Nada dog. Må lige have noget liv her. Okay. Var det fedt? Sådan der. Det kører. Nej, nej, det kan du ikke få lov til at leve. Fuck yeah. Fake? You fake. Nej, stop det. Okay, nej, det gik meget godt alligevel. Men det er rimelig fedt. Jeg har slet ikke nogen problemer overhovedet. Hvordan laver han det der? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Ja, okay. Jeg kommer til at lave den der en gang til. Det vil måske blive lidt tidligt. Ja. Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. No. Nej, jeg skal lade være med at lave den der. Jeg skal bare gøre den færdig. Se, what the hell. やるじゃないか。さすがは俺だ。お前は絶対俺じゃねえ。別に否定するのは勝手だ。だがな、俺はお前の気持ちがよーく分かってるぜ。英雄だっけか。この頃の俺の呼び名は里の奴ら。突然手のひら返したようになれなれしくしやがって。あいつらは勝手だ。これまでは九尾だなんだと俺を蔑んでたくせに、あいつらは信用できねえ。どうせいつか俺を裏切りやがる。だったら花から信用しない方がいい。シッどうだ、正解だろ。これがお前の気持ちだ。俺はそんなこと、里の奴らを信じるのはやめとけ。もう分かってんだよ、奴らの本質。あいつらだって俺のことを心から信じてるわけじゃねえ。俺は、お前は俺、俺はお前だ。お前の心は分かってる。憎しみこそ本当の俺だ。うるせえ、うるせえ。認めちまいない。お前は俺だ。ナルト、どうした？何があった？俺と同じ奴が出てきた。そいつは闇の中の俺だった。闇？倒してもまた立ち上がってくる。しかも嫌なことばっか言ってくるんだ。精神的にも追い詰めてくるのか。厄介な相手だな。けど、その闇の君をどうにかしなければ。ナルト。ちょっと、あのグラサンおっさんと話してくれ。今君が言っても、話を聞いてくれるとは限らないよ。それでも、ヒントぐらいは教えてくれるかもしれねえ。しかし、俺、ちょっと言ってくるってばよ。焦ってるな、ナルトのやつ。Så, ja, okay. Så lad os gå herfra. Skal jeg save? Nej, det mener jeg ikke. Fuck life. Jeg vil ikke save. Never. Så.
endnu en film. Jeg synes, han er Kill Bill. Kill Bill. Kill Bill, han er sej. I kanji. お前いつまでこんなことしてるつもりだ。つまんねえラップかます暇があるならあのガキを見てやってもよかったんじゃねえのか。俺もキュービーは好かねえが、あのガキは見込みあるぜ。俺も昔はむちゃくちゃだったが、お前に会ってこうなったんだしよ。俺の話を聞いてんのか。おい、B。悪いな、ハッツァ。俺に客人とライ。話はここまで。オーライ。客？こんなとこにいたのか。探したってばよ。手羽用のガキか。俺様に何の用だ。さっき、真実の滝ってところで、もう一人の俺に会った。でも、あいつを倒すことができなくて。それでおっさんに。ヒントでも聞きに来たのか、この俺に。それでも残念、期待に添えない。なんでだよ。教えてくれてもいいだろう。俺ってばキュービをコントロールしねえとサスケと戦うことができねえんだ。だから頼むってばよ。何度も言ってる、そりゃ無理だ。バカ野郎、この野郎。じゃあどうやったら教えてくれんだよ。ヒントくらい教えてやってもいいだろう。あいつの目見てみろ。ありゃ何か覚悟をしている目だ。悪い目じゃねえぜ。んなこととっくに気づいて。いい。かなましい。だが、ハッツァンは甘いぜ。しょうがねえ、ダダッコちゃんだぜ。大概、こんなサービスありえない。大体。ね、それじゃあ。その拳で俺に勝てたら考える。己を鼓舞し、向かってこいよ、この俺に。おっさんに勝てば、そういうことだな。いや。お前の割に普通な条件だな。俺はてっきり歌の勝負でも持ちかけると思ったぜ。何にせよ、あいつの力量把握は必要。今後のために、キリを確認。よし、全力でやってやる。Oh yeah. Skal bare lige smadre ham, og så...Ja, kan jeg ikke, jeg vil gerne have noget mere liv. Hvad er det? En anden bento effekt? Ah, okay, det er på den måde. Ja, okay. Yes, let's fight. Naruto vs. Killer Bee. Oh yeah. Yo. 戦闘開始。Yeah. Oh, jeg har ikke det der svært der, som man har taget for den der. Den der hej. Oh, så død. Jeg er faktisk lidt trist, han er død.
よけ。3で。どんなに熱い壁も俺の真実でぶっ飛ばす。オーイエー。サーロイン。俺の勝ちだ。滝の修行のコツを教えてもらってたよ。はい。Jeg vil sige lav, men høj. Yay, et S. Okay, det var bare det, man skal gøre for at få et S. Jeg ved ikke, om der er nogle andre tricks, man kan... Nogle kamp, nogle combo, eller hvad man kalder det. Nej, vent, hvad er det, jeg siger? Hvad fanden er det, hedder? Ja, nogle flere kamptricks. Er der ikke det her i spillet? Til Naruto. Hvordan er det? Yaru janeka. Kore de oshiete kuren daro? Fordi jeg føler mig sådan lidt, at det er bare det samme måde, man slår på, og alt det der er bare sådan lidt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men måske lidt kedeligt. Omae no naka ni aru nikushimi ってのは誰にでもある血肉の一部だ。否定をするのは己の気まま。だけどそれはただのわがまま。大切なのは己の信念。皆を信じる己の情念。人のことを考える前にやるべきことがあるはずだ。いえ。やるべきこと。結局ヒント与えてるじゃねえか。本当に甘いのはお前の方だろ、B。ラップ風にシャラップ。別に俺は甘くない。バカ野郎、この野郎。何照れてんだ。まあ、とはいえ、あとはあのガキ次第だな。Ja, I må beklage, at jeg ikke siger så meget. Men jeg føler heller ikke rigtig, at jeg kan sige så meget, når der er en video samtidig. Men også fordi jeg heller ikke rigtig ved, hvad jeg skal sige. Men ja. Også derfor, jeg nogle gange jeg tænker, det her spil her, der er mere film, end der er gameplay nogle gange. Sådan føler jeg det nogle gange. Det lyder måske lidt trist, men... Det er stadigvæk rigtig fedt spil. Det er ikke fordi, jeg nedgør det eller noget, men... Ja. Jeg håber, du forstår, hvad jeg mener. あいつらは信用できねえ。どうせいつか俺を裏切りやがる。信用できない。裏切る。あいつの言ってたことは、もしかしたら心のどこかで俺も。大切なのは己の信念。皆を信じる己の情念。でもタコのおっさんはああ言ってた。信じる心が大切だって。昔の俺ならその意味が分からなかったけど、今はイルカ先生やさくらちゃん、仲間たちが周りにいてくれる。仲間のみんなは俺のことを信じてくれてるって強く感じることができる。だったら人のことを考える前にやるべきことがあるはずだ。Yeah. そうだ。今の俺がやるべきことは、さあ、come on、ギムのゲームプレイ。いや、タクシーからへ。Okay. Når jeg går herind, så vil jeg ved med, at der kommer en film.
Men er der ikke en safe? Jo, jeg tænkte på, at ja, jeg tror, jeg er bange for, at jeg gør videoen alt for lang. Så jeg håber, det er okay, jeg stopper her. Hvis du har lyst til noget mere, så kan du bare skrive, like eller subscribe. Og lige skrive det i kommentaren, så jeg lige ved det. Hvis I har lyst til mere. Så ja, det vil det betyder mig rimelig meget, at I vil kunne lide det. Og hvis det ikke gør, så tror jeg nok, jeg dropper det lidt, det her. Og så laver jeg en let's play på et tidspunkt med Storm 4. Så ja, der er også andre anime-spil, jeg også skal spille her, så det kommer også snart. Så bare roligt, det er ikke kun gyserspil, den her kanal kommer til at være. Det er også mest anime-spil og sådan noget, japanske spil og alt muligt sjovt japanske spil. Så ja, tusind tak for at du så den her video her, og vi ses til næste gang. Hej!